Arcana Heart 3 er endnu en gang et 2D-kampspil til konsol, som denne gang er udviklet af XMU. Det er en genre, hvor jeg synes, at udvalget efterholden er overvældende. Det kan være svært at se, hvor der er plads mellem titler som Marvel vs. Capcom, Mortal Kombat, Street Fighter og BlazBlue. Arcana Heart er nok ikke det mest kendte, og stadig synes jeg, det har en plads i rækken. Lad mig med det samme sige, at Arcana Heart 3 ikke er en titel for alle. Der er i alt 23 meget forskellige kæmpere, som alle er hunkøn. Hvert enkelt er karikeret over en heltinde fra det japanske anime-univers. Der findes ikke én eneste kliché, som ikke er brugt, eller én eneste stereotype, som ikke er repræsenteret. Synes du, at BlazBlue var lidt for japansk, så giver Arcana Heart 3 alle dem, som har en lille anime, otaku, som kæmper for at komme ud fuld valuta for pengene. Alle er selvfølgelig ekstremt proportioneret på enten den ene eller den anden måde. Samtidig finder du skolepiger, præster, stuepiger, legemordere, og der er helt sikkert også en til dig. Hvis du er helt ny til japansk kultur, er der stor sandsynlighed for, at du finder nogle af pigerne stødende, da det er meget edgy. Hvis du slet ikke er til spil, så vil konceptet om teenagepiger, som banker hinanden bevidstløse, i sig selv være grænseoverskridende. Så er Ludo nok mere dig. Nå nej, her kan du blive slået hjem. Arcana Heart 3 foregår i et futuristisk Japan, hvor videnskab, sci-fi, overtro og magi går op i en højere enhed. Arcana hentyder til forskellige former for fantasivæsener, taget fra tarotkort. Du ved, de kort, som siden middelalderen er blevet brugt til at spå om fremtiden. Udover at hver kæmper har deres unikke angreb, forsvar og combos, vælger du også en arcana, som hjælper dig, når du slås. Du har en måler, Force Gauge, som fyldes op, når du kæmper. Når Force Gauge er fyldt op, kan du udføre et extended force-angreb. Fylder du også arcana-måleren op, kan du lave et arcana-burst, som matcher den arcana, du har valgt. Hver pige er naturligt parret op med en arcana, selvom det er muligt for dig at vælge en hvilken som helst arcana til en hvilken som helst kæmper. Det giver rigtig mange muligheder. Jeg valgte at spille med Meifang, fordi hun har nogle gode egenskaber og nogle helt fantastisk store grønne øjne. Hun er faktisk slet ikke et menneske. Hun er en menneskelignende robot, skabt af den kinesiske professor Mai Linghua, som også er kvinde selvfølgelig, og programmeret med 4.000 års viden om blandt andet kampsport. Meifangs arcanas element er ild, også kaldet Langgong. Langgong repræsenteres af en uld, som siges at have havet i Shangri-La. Og sådan er der 22 flere, som alle har deres helt egen historie. Det er selvfølgelig kampene, som udgør 99% af et kampspil. Det er overraskende flydende og velfungerende. Du kan vælge mellem normal eller simpel styring. Den simple giver dig mulighed for at lave komboer med kun én knap. Det er glimrende, hvis du bare skal slappe lidt af, selvom du først får fuld udnyttelse, når du spiller på normal. Noget, som adskiller Arcana Heart fra de andre, er muligheden for at kæmpe i luften. Det kræver lidt tilvænning, inden du naturligt bevæger dig i en hvilken som helst retning i luften og laver de vildeste komboer. Noget andet, som adskiller Arcana Heart, er homing-knappen. Ved at bruge homing kan du følge en modstander, hvor de end bevæger sig på banen. Samtidig afbryder homing-knappen automatisk et komboangreb eller et forsvar, så du ikke er låst fast i en sekvens, som ikke er optimal. Udover denne knap, så ligner styringen det, som er standard i genren. Det betyder, at du har tre knapper, som har angreb af forskellige styrke. Dem kombinerer du med venstre pind eller knapperne for at udføre variationer. Der er desuden en knap, hvor funktionen er afhængig af, hvilken arcana du har valgt. Samlet set er kampsystemet gennemført, og med luftakrobatik og homing-knappen er der gode muligheder for at anvende forskellige strategier med stor succes. Selvom spillet er udviklet til de nye konsoller, hvor jeg har spillet Xbox-versionen, så er den grafiske kvalitet på den enkelte kæmper ikke noget at råbe hurra for.
Spiller du med standardopsætningen, så er der i højre og venstre side af skærmen et afsnit med HD-animationer, som viser, hvordan det går for spilleren. Det er en skarp kvalitetskontrast til den noget grove fremstilling af animationerne i kampene. Det er synd, og jeg synes ikke, det lever op til det, som kan forventes i dag. Du finder de sædvanlige spiltyper med træning versus og sådan story mode. Story mode er forholdsvis kedelig, indtil du når den sidste modstander, som er Ragnarok. Ja, der bliver også lige plads til lidt nordisk mytologi i det japanske univers. Som sædvanligt for genren er Ragnarok næsten umulig at besejre. Det opvejes så rigeligt af den platformstilgang, hvor du skal angribe fem svage steder på Ragnarok. Historien, som binder de forskellige kampe sammen, skal man være kender for at nyde, eller bare for at forstå. Online-delen fortjener også positiv omtale. Den er lavet af Arc System Works og er stort set den samme, som findes i BlazBlue. Det giver en fantastisk online-oplevelse, hvor lag stort set ikke eksisterer. Jeg synes, det er et vigtigt element, for uagtet at du kan spille mod computeren, så er det intet imod et rigtigt levende menneske. Arcane Heart 3 er et spil med sin helt egen stil. Det er japansk ichi anime, otaku, og det er ikke for alle. Selvom online og kampsystemet er velfungerende, så trækker grafikken i den gale retning. Det betyder, at der er andre spil, som sammen tilbyder en bedre pakke. Hvis du er til 2D-kampspil, er Arcane Heart 3 absolut et godt bud, og den lander på en velfortjent vurdering på 3. God fornøjelse.